Vi skal prøve at se nærmere på en eksamensopgave fra 2012, som handler om matricer og vektorer. Og udgangspunktet for opgaven, det er en matrice M og en vektor V, som er givet her i opgaveteksten. Og ja, lad os prøve at få læst opgaven igennem, og så bagefter prøve at se, jamen, hvad kan vi egentlig gøre ved de forskellige dele af opgaven. I den første del A, der skal vi angive dimensionerne, altså hvor mange rækker kolonner der er to matricer, nemlig m transponeret gange m og m gange m transponeret. Og dernæst skal vi angive, om matricerne er invertible eller ej. Og hvis en matrice er invertibel, så kan vi bestemme, hvis matricen hedder a, så kan vi bestemme a i minus første. Det er det, der betyder, at den er invertibel. Og det kan vi kun gøre, hvis determinanten af A er forskellig fra 0. Så det kan vi bruge til at teste, om matricerne er invertible eller ej. I opgave B, der skal vi finde en vektor x, sådan at normen, altså størrelsen af den vektor her, bliver mindst mulig. Og det er så m prikket med den vektor x, vi skal finde, og så minus v. Så vi skal egentlig prøve at finde ud af, hvornår vi har den bedst mulige til det her. Og der står også, at det er den bedst mulige forsøg på ligningen, at løse den her ligning, m gange x lige v. Det er også det, vi kender som mindste kvadrater. Eller mindste kvadraters metode. Godt. Så langt så godt. Så lad os prøve at se på del C. Der skal vi finde alle de værdier af en konstant lambda, eller variabel lambda, som gør, at matricen m gange m transponeret minus lambda gange e ikke er invertibel. Så er vi tilbage igen med det, der er determinanten af m transponeret minus lambda e, at det skulle være 0. Og vi får at vide, at e, det er en identitetsmatrice med størrelsen 5 gange 5, og at lambda skal være et reelt tal. Og til sidst i opgave D, så skal vi fortælle eller gøre rede for, at den ligning, der står hernede, har en ikke-triviel løsning. Og det vi mener med en ikke-triviel løsning, det er, at x skal være forskellig fra 0-vektoren. Og vi får at vide, at størrelsen, altså normen af x, den løsning vi finder, den skal være 1. Så det begrænser lidt på, hvor mange forskellige svar vi kan give. Men lad os prøve at se nærmere på opgaven og se, hvordan vi kan komme igennem med den. Hvis vi ser på del A, så dimensioner af M, så er M en matrix med 5 rækker og 2 kolonner. Det vil sige, at M transponeret, det så har dimensionerne 2 gange 5. Jeg skriver også lige dimensionerne her under M som 5 gange 2. Og når jeg så skal bestemme dimensionerne M transponeret gange med M, så kan jeg skrive dimensionerne op af de forskellige dele. Og i det, jeg laver et matrixprodukt, jamen så de to midterste tal, de skal være ens, for jeg overhovedet kan gange matricerne sammen, og dimensionerne af resultatet, det er så det, der står tilbage. Så det her, det vil give en 2 gange 2 matrix, tilsvarende ved m gange med m transponeret. Det er så en 5 gange 2 gange en 2 gange 5. Det vil så give en 5 gange 5 matrix. Dem kan vi også godt beregne og så sige størrelsen på det, men det er egentlig svar nok på den del af opgaven. Så den anden del med at angive, om matricerne kan inverteres, det kan vi undersøge ved at beregne determinanten af m transponeret gange m, og finde ud af, jamen, hvilken størrelse har den. Og vi kan undersøge determinanten af m gange m transponeret. Og hvis determinanten er 0, så kan den ikke inverteres, og hvis den er forskellig fra 0, så kan den inverteres. Men sådan noget,
Det gider vi ikke beregne i hånden, så vi tager lige Mathematica til hjælp. Så Mathematica dukkede op der. Og så det første vi gør, det er lige at få tastet alle informationerne ind i Mathematica, altså de her to vektorer. Så m skal være lige med, og så er det ellers bare taste løs. Og det kan godt svare sig lige at tjekke efter, at man rent faktisk får tastet de rigtige ting ind her. Sådan der. Og for at jeg lige kan tjekke, at jeg rent faktisk har tastet rigtigt, så kører jeg igennem den her matrixform. Og så kan jeg sammenligne med 6, 5, 2, 2, 2, 1 osv. Det ser ud til at stemme. Tilsvarende kan jeg taste V ind. Og så er det ellers bare at, ja, igen gøre det fra en kant af. Sådan der. Og ligesom før, så igen få det igennem matrixform, så jeg er sikker på, at det er det rigtige, jeg tager som udgangspunkt. Så kan vi begynde at regne videre på opgave A. Og først så skal jeg bestemme dimensionerne af m transponeret. Finder jeg ved m, eller transposer m. Jeg så kan gange med m. Og nu skal jeg bare se, hvordan det ser ud. Så det kan jeg få sat op med matrixform, og så kan jeg se, at det er en 2x2 matrix, ligesom vi ville forvente. Og så kan jeg så også sige m gange transpose af m. Også igennem matrixform. Og så kommer der en 5x5 matrix ud. 5 kolonner, eller 5 rækker og 5 kolonner. Så det var svaret på det første. Og så bagefter så skal jeg hitte ud, om de er invertible eller ej. Så først så kopierer jeg lige definitionerne ned. Og så skal jeg have beregnet determinanten af de to matricer. Og det jeg har fået af det her, det er determinanten af den første matrice, altså m transponeret gange m. Den er på små 5000. Og determinanten af den anden, m gange m transponeret, den er 0. Så hvis vi lige hopper tilbage, så kan vi tegne resultatet op her. Så den størrelse heroppe, den var, havde en værdi på, var det 4, 8, 5, 1. Så matricen kan eller inverteres. Og herover der får vi en værdi på 0, så m transponeret kan ikke transponeres. Godt. Så langt så godt. Det var opgave A. Så skal vi løse opgave B. Og hvis vi ser på opgaveteksten, så gik den på, at minimer, og så den størrelse her, altså m gange med en vektor x minus en vektor v. Og det kan vi så genkende som et mindste kvadraters problem. Og det kan vi løse på forskellige vis, men vi kan lige starte med at skrive det på den form, vi er vant til at have de her ligningssystemer, nemlig at mx skal være lig med v, og så skal vi finde den bedst mulige løsning til her ligningssystem. Og det kan vi finde ved at gange m transponeret på, og så gange med den inverse efterfølgende. Altså noget stil med det her med m transponeret, mx lig med m transponeret v. Så langt så godt, og så den inverse. Alt i alt, så når jeg frem til, at x skal være lige med m transponeret m. Den inverse af den del, gange m transponeret gange v. Så langt så godt. Og det her, det kan vi faktisk skrive ind direkte i Mathematica, og så har vi et bedst mulige løsning til x. Så lad os prøve at gøre det.
Så nu er vi nået til del B. Så er det inverse, og så transpose af m gange med m gange med den transponerede af m gange med v. Og så har vi et resultat, som ser ud på den her måde, og det er måske ikke det, jeg har mest lyst til at aflevere som resultat, så gør den lige numerisk, inden jeg plotter den. Så en matrice, eller x-værdierne med det her, det skulle give den mindste kvadraters løsning til ligningen, og det er så mit svar. Så på den her måde, der finder jeg, at x skal være lige med. Og så er det 0,942 og 0,946. Så det er svaret på den her opgave. Det er også en væsentlig del i jeres besvarelse, at I skriver, at det er den mindste kvadraters måde, metode, I har benyttet til at finde løsningen på. Godt. Så skal vi lidt videre til opgave C. Og den hedder find alle lambda-værdier, der gør, at, og så skulle jeg lige have det rigtige udtryk her, m gange m transponeret minus lambda gange e ikke kan inverteres, eller ikke er invertibel. Og det her krav med, at det ikke er invertibel, det er det samme som, at determinanten, hvis vi har skrevet det på en bestemt form, så er determinanten af A-matrisen, den skulle være 0. Og den bestemte form, jeg snakker om, det er, hvis ligningssystemet, det er, at hvis determinanten af den størrelse her, vi kan kalde den A, at den er lige 0. Så det er egentlig bare et spørgsmål om at sætte det her op som ligning og sige, hvornår er determinanten af 0, hvis den er givet ved det her. Og jeg mangler lige at skrive, at E, det er en enhedsmatrice med 5 ettaller, og så har vi nogle nuller her for oven og nogle nuller her for neden. Det er så hele matrisen. Lad os prøve at gøre det i Matematica og se, hvad der kommer ud af den del. Så vi siger del C. Så skal vi sige solve. Vi har en ligning, vi gerne vil. Ej, vi kan lige starte med at vise ligningen først og gemme den. Vi vil gerne have determinanten af m gange med m transponeret minus lambda gange med, og så identitetsmatrisen det kan jeg ikke teste den ind smart. Density matrix. Okay. Den kunne jeg skrive ind sådan der. Godt. Det jeg har fået herovre, det er at beregne determinanten af det her udtryk med m gange m transponeret minus lambda gange identitetsmatrisen af størrelsen 5, og sætter det lige 0, så får jeg den her ligning. Så langt så godt. Og så bagefter, så kan vi så bede om den om at sige solve, og finde løsning til den her ligning med hensyn til lambda. Og det er så det, vi har fået her. Og der kan vi se, at den finder 3 dobbelte rødder til lambda lige 0, til 1 til lambda lige 49, og 1 til lambda lige 99. Så alle de værdier af lambda, der gør, at den her matrix er ikke invertibel, det er lambda lige med 0, 49 eller 99. Så langt så godt.
Og så skal vi ellers bare videre til den sidste opgave. Nemlig opgave D. Og der står der, at vi skal gøre rede for. At den her ligning m gange m transponeret gange med en ukendt vektor x er lige 49 gange en ukendt vektor x. Og vi skal finde en ikke-triviel løsning. Det betyder, at x her var forskellig fra 0. Og den løsning, vi skal finde, skal desuden have en norm på 1. Så det er det, vi egentlig får at vide i opgaven. Som udgangspunkt, så lægger jeg mærke til, at den her ligning ikke står på den form, vi normalt gerne vil have lineære ligninger på. Nemlig på den her form med a gange x skal være lige b. Så lad os prøve at skrive den om til det. Og det første vi gør, det er egentlig, at jeg tager alt, hvad der har med x at gøre, samler på den ene side. Så det bliver m gange m transponeret gange x minus, og så har vi 49 gange x, og det skal være lige 0. Fordi vi har ikke mere tilbage, og vi kan godt lige lave det til en nulvektor. Så skal vi se, om vi kan sætte de her to ting sammen. Men matricen herover og skalaren herover, som 49 er, de passer ikke rigtig sammen. Det kan vi ikke gange sammen, så vi skal have ændret det lidt. Men forhåbentlig uden at ændre det udtryk herover. Så der dukker ideen op med at gange med den her e-vektor. Sådan at e gange x, det er præcis det samme som x, men nu har jeg bare skrevet det på en anden måde, og så har vi det tættere på den form, vi gerne vil have det. Sådan der. For det vi kan gøre nu, det er, at nu kan vi sætte x uden for en parentes. Og inde i parentesen her har vi så m gange m transponeret minus 49e. Og det hele skal vi så gange med x. Det skal være 0. Og så begynder vi at have den over på den her form. Fordi hvis vi nu siger, at alt det her, det er matricen A. X er stadigvæk det samme som før, og så har vi 0-vektoren herover. Og hvis vi skal have en ikke-triviel løsning til det her, så kræver det, at determinanten af A, at den er 0. Og det er faktisk det, vi fandt ud af i sidste opgave. For det udtryk, der står her, det er egentlig det samme, som hvis der havde stået minus lambda i. Det var det, vi havde fat i sidste opgave, og der havde vi fundet ud af, at hvis lambda var 49, så fandtes der ikke trivielle løsninger til den. Eller så var den ikke invertibel, og det er så det samme som, at der vil findes en løsning til en ikke-triviel løsning til det her ligningssystem. Så nu har vi vist, at der er en ikke-triviel løsning til det. Og så mangler vi egentlig bare at finde løsningen. Og det kan vi så gøre ved hjælp af den kommando, der hedder null space. Og sådan. Så skal vi have fundet null space af den matrice, der er her. Og lad os bare gøre det i Mathematica, og så er vi også ved at være færdige. Sådan der. Og kører den der. Så er lige vi nået til opgave D. Så kan vi se null space af m transpose af m minus 49 gange den her identitetsmatrice. Og så må vi se, hvad der kommer ud. Jeg giver mig lige resultatet ns. Og der kommer så en enkelt vektor ud, og vi kan lige prøve at se, hvordan den egentlig er. Og det er den vektor, der står hernede. Og jeg gør det på den her måde, fordi null space har mulighed for at returnere mere end en nulvektor. Jeg skal kun se på den første, for der var kun en. Og for at få skrevet den på rigtig form, så piller jeg den ud her, så kan jeg få visualiseret den. Så langt så godt. Problemet med den her vektor, det er, at den ikke har længden 1. Det kan jeg finde ud af ved at sige norm, og så ns til den her. Så kan jeg se, at den har en længde på 35. Så
Hvis jeg skal prøve at finde en vektor, der har længden 1, så kan jeg prøve at dele med længden. Sådan der. Gør jeg det lige sådan lidt mere generelt. Normen til ns. Så har jeg en vektor her. Og lad os lige prøve at se den på matrixform. Så har jeg vektoren der. Og så kan vi lige slutte af med at teste, at den rent faktisk har den rigtige norm, altså længden 1. Og det har den. Så nu har vi i hvert fald kommet igennem alle beregningerne til opgaven. Så er der selvfølgelig stadigvæk en del arbejde i at få skrevet og forklaret, hvad det er, man har løst, hvordan man har løst opgaven. Men vi har i hvert fald kommet igennem samtlige beregninger til opgaven. Det var det, jeg ønskede at vise med den her video.